vil anvende opskrift 1 til at finde en differentialkoefficient. Når en kurve er givet ved y lig f af x, bestemmes stejlheden a i et punkt P, som hedder x0 og f af x0 på kurven på følgende måde. Vi vælger et vilkårligt andet punkt q, som hedder x og f af x på kurven, og bestemmer sekanthandlingen, som vil hedde apq lig f af x minus f af x0 delt med x minus x0. Denne brøk omskrives, så man ved at sætte x0 i stedet for x i formlen for apq, kan beregne den a-værdi, som apq går mod, når x går mod x0. At x går mod x0 svarer til, at punktet q går mod punktet P. Det fremkommende resultat a er kurvens stejlhed i P. Resultatet a kaldes differentialkoefficienten for x af x i x0, og det skrives a lig f mærke af x0. Man kan også benytte en anden formel, som vi kalder opskrift 2. Når en kurve er givet ved y er lig med fx, bestemmes stejlheden a i et punkt P, som hedder x0 i fx0, og på kurven på følgende måde. Vi vælger et vilkårligt andet punkt, q, som er x0 plus h, og fx0 plus h på kurven, og bestemmer sekanthældningen, som således. apq er lig med f af x0 plus h minus fx0 divideret med h. Denne bryg omskrives, så man ved at indsætte 0 i stedet for h i formlen apq, kan beregne den værdi a, som apq går mod, når h går mod a går mod 0. At h går mod 0 svarer til, at punktet q går imod punktet P. Det forekommende resultat a er kurvens stejlhed i P. Resultatet a kaldes differentialkoefficienten for fx i x0, når det skrives a er lig med f mærke x0.